Er der ingen lyd i det her spil? Eneste jeg har hørt er nogen, der støvsuger udenfor. Hej alle sammen, ML400 her, og velkommen til Dark Hotel. Jeg går ud fra, at det er et gyserspil, men som de fleste gange også spiller de her indie-spil, jeg ved ikke meget om dem. Så det finder vi ud af. Hvad er den loading-cirkel igen? Er det dem samme, der lavede det andet spil der? Wow. Det her spil er højt. Holy shit. Åh, jeg går så langsomt. Oh, picture. Zoom, slide. Okay, det er satnæmme mørkt udenfor. Hvem er ude på mit badeværelse? Åh, jeg kommer til at se en person herinde, føler jeg. Er det mærke til, at jeg har to af det samme billede lige ved siden af hinanden? Det er meget spændende billeder, jeg har. Hvad i alverden er det der? Er det et strygejern eller sådan noget? Hvad i alverden er det, der falder ud? Sådan Dr. Strange har lavet bygningerne, de flipper rundt over det hele. Nå, hvad skal jeg ud? Jeg kan ikke lide det her spil. Jeg kan ikke lide det her spil. Hvad skal jeg? Hvad er den her nede? Jeg kan crouch, okay. Hører jeg lige nogen skrige? Det var ikke uden for min dør i hvert fald. Oh no. Oh no. Oh no. Musikken stoppede. Skal jeg gøre noget? Oh. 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 Oh, jeg får PTSD nu. Glem det. Oh, det er ikke godt det her. Det her, det er ikke godt. Det her, det er ikke godt. Så var du videre. Hej, du virker høj. Dimitrescu. Jeg sagde vel længe siden, jeg har været så bange her, når jeg spiller et spil. Goddam. Okay, skal jeg have noget saftevand, inden jeg gør noget? Sex, nej tak. Nej tak. Nøgle. Er det en kode eller noget, jeg skal huske på? Holy, det er sat mørkt på det her billede nu. Hush. No. Kan jeg få en lommelygte? Kan jeg få en lommelygte, inden jeg gør noget? Look. Åh, det var en dårlig idé. Jeg kommer jumpscare og åbner nu.
Okay, måske ikke. Højre eller venstre? Højre eller venstre? Left is always right, som de siger. Og jeg forventede, hun havde været pænere. Men jeg er ikke så meget om Dimitrescu længere. Du kan tro nej. Du kan tro nej, jeg går ovenpå. Er der overhovedet noget heroppe? Kan jeg skrue op for noget lys? Der er intet heroppe, okay. Hvis jeg pauser og går ud af spillet, jeg vil helst ikke igennem alt det her igen. Hvad er der, hvis jeg går den anden vej? Trappen. Okay, jeg tror, hvis jeg skal gå den vej, spillet hvad her går, så jeg går hen til den anden trappe hurtigt. Shit, jeg er bange. Atmosfæren i det her gyserspil. Top notch. Jeg kan virkelig mærke frygtene. Det er en ting, jeg hader ved first person gyserspil. Du føler virkelig, du er karaktererne. Hvor er de third personer? Der er det mere som om, du bare ser nogle andre gøre noget. Og ikke så meget som det er dig, det sker ved. Receptionen. Hvad går min nøgle til? Men det er mit værelse. Er det ikke? Nej, nå, ikke cutscene. Ikke cutscene. Please, please. Goddammit. Er det endnu et sextaller? Oh no. No. Nej. Til den her gå tilbage. Okay, jeg kunne alligevel ikke være kommet ned. Oh boy. Kan I også se min mus, der blinker ude i siden? Ja, det kan I. Shit. Jeg vil sige, det her spil. Det er så fucking ulækkert. Det er så ulækkert. Okay. Er det bare refleksion? Er det blodet? Er det blodet i loftet, der gør sådan det hele? No. Mit næste spil bliver ikke gyserspil. Ikke i dag. Ikke i dag i hvert fald. Stopper med den musik der. Okay,
hvad er det værste, der kan ske for mig i virkeligheden? Åh, no. Mr. Jorkman, er det dig? Stop. Jeg hører noget i mit højre øre. Okay, jeg skal lige have saftevand, inden jeg går ind. Hvor er de andre på hotellet? Hvor er personalet? Jeg har en manager, jeg skal ringe til i morgen tidlig. Det kan jeg satnemme godt sige. Den lukker bag mig. Hvad er de her nøgler til vores serie, min inventory? Der er 2 sekstaller. Der kommer et sekstal til på mit herinde. 666, så kommer satan. Du kan. Der er ikke andet, jeg kan. Fuck. Jeg ved godt, jeg ikke burde bande i YouTube-videoer, men jeg er lidt ligeglad. Jeg kommer alligevel ikke til at tjene penge på det her, så lige meget om de demonetiser så meget. Halløj. Oh no. Glem det. Kan jeg bare lukke døren og gå? Skal jeg ned i lobbyen igen? Det her spil vil være forfærdeligt i VR. Det var altså bare et spil, prøv at åbne i VR. Jeg skal derhen igen. Spil, prøv at åbne det her i Steam VR. Så er jeg bange for, at jeg kan spille det i VR. Det kommer jeg ikke til. Glem det. Et spil som det her kommer aldrig til at ske i VR. Okay. Men der er noget her. Føler lidt, jeg skal ind i det rum der. Goddammit, hvad dør var det? Altså, mit overlevelsesinstinkt var fint, men... Jeg tror, at det her spil er lidt ligeglad med. Okay, ovenpå. Vi går igen. Den her mus ude i siden, den drømmer til vanvid. Det var herinde. Hvis jeg husker rigtigt. Ja. Epilepsi. Epilepsi. God fucking. Damn it. Og hvad så nu? Jeg må prøve at gå helt ind i rummet nu, så. Der er intet. Okay. Luk. Luk. Luk.
Luk. Er det så nede i lobbyen nu? Jeg skulle virkelig uploade den her video, da det var Halloween. Det skulle jeg. Smærkeligt, hvorfor er I lobbyen her? Der er kamera, der kigger lige ind i mit vær. Er det en person? De der i råden. Jeg skulle lukke min badeværelsesdør, så jeg kunne se hele rummet. Okay, jeg tror, at det eneste, jeg skal gå tilbage på mit værelse nu. Hvem blinker der et lys herude? Måske ikke. Tror ikke, jeg kan åbne andre døre. Prøve, inden jeg gør noget andet. Flere døre. Nej, jeg kan ikke åbne nogen døre her, ud over de to dernede. Eller den dernede, som min egen dør. Så. Hjemme igen. Er der noget i spejlet? Nej, okay. Hvad skal jeg nu? Hvad er det blevet dernede egentlig? Jeg misser tydeligvis et eller andet. Skal jeg ovenpå nu? Det er spørgsmålet. Stadig intet herinde. Prøv lige den dør hernede. Kan ikke alligevel. Jeg prøver at gå ovenpå igen så. Det er en dør. Så man kan ikke se noget som helst. Der er jo intet heroppe. Det må være et eller andet nedenunder. Der er ikke andet heroppe. Så skulle det være den der satanic cirkel ting der, jeg skal hen til. Er det her egentlig ikke det samme billede der over det hele nu, hvor jeg tænker over det? Præcis det samme billede. Jeg har set det billede 3 gange. Kan jeg ikke bare vente til det bliver morgen? Jeg kan se, der er jo døre her. Det ser ikke ud til, at jeg kan åbne dem af. Nej.
Hvad er det? Åh, det er bare dårlig shading, okay. Hvad skal jeg? Jeg har tjekket det hele nu. Og prøv at gå op til den der satanic cirkel, så. Fordi altså, jeg vil gerne have det her overstået nu. Er der et eller andet herinde? Intet. Ja, når man lader døren stå åben, så alligevel. Se om der er et eller andet, der løber ud. Se ikke sådan ud. Er der en nøgle herover? Åh, kunne I høre min mikrofon ryste? Det her er en cutscene. Ja, No. Jeg er i gameplay igen. Oh, the fuck. Glem det. Okay, så var det der, jeg skulle hen. Shading. Det er ham den døde. Okay, når man ser det her, så hopper man selvfølgelig ned. Okay. Review. Fantastisk atmosfære, fantastisk gys. Jeg var virkelig fucking bange, da jeg spilte det spil. Jeg synes godt, måske de kunne have været lidt bedre til at give sådan hints til, hvor du skulle hen. Fordi jeg brugte lang tid bare på at finde ud af, at jeg skulle hen til der, hvor der burde være en trappe. Men nu tænker jeg på, er der forskellige slutninger i det her spil? Skulle jeg have gjort andet end ikke at hoppe ned i det hul der, for eksempel? Hvad jeg har set af spillet, det vil meget have, at du gør en bestemt ting, ellers så kommer du ikke videre, så det tror jeg ikke. Men selvom jeg var pisse bange, så vil jeg sige, at jeg nød det spil. Jeg nyder et godt gys en gang imellem. Så jeg vil sige, at det var et godt spil. Så tak fordi I så med alle sammen. Hvis I kunne lide videoen, så giv den et like. Hvis I vil se flere af de videoer, jeg laver, så giv endelig et subscribe. Så vil jeg se jer i næste afsnit af, hvad end jeg laver. Hej hej!